Oye, voy a hacer. Para, no. Oh, te escribí. Ah, mi amigo, Raúl. No. Oh, te gusta la otra. Troy, yo te traigo, mi amigo. Tap. Und jetzt ist der Lieb, und jetzt geht er Julpen, Putti, dum. Und uns geht er hin. Og jeg tror lige, at jeg går hen og lægger mig lidt og putter en lille put. Åh, der kæver. Fedt. Nu går jeg hen og åbner en. Jeg fik en hovedpude. Så nu går jeg hen og åbner en til. Åh, jeg fik penge. Hej, kone. Nu skal vi hjem. Så skal vi have en i sofaen og sove. Godnat, det var alt. Skal vi ikke ud og fælde et juletræ? Jo, det vil jeg gerne. Her er juletræet. Last Christmas, I get in my house. La. Hej. Åh, oh, nej. Åh, oh, hun er så svimmel. Mit juletræ. Nu kommer juletræet, skatter. Skatter, skal vi ikke tage det? Skatter, skal vi ikke tage juletræet op? Så er det bare juletræet! Her kommer julesokkerne, skat. Kom, skatter, vi går ud og fælder et juletræ. Åh, det der, det er perfekt. Kom, så går vi hjem igen. Ej, vi sætter det derovre. Det er fint. Så skal vi pænde det op. Åh, skal vi tage en køber? Nøj, der er et pænt juletræ. Det vil jeg have. Nu skal jeg have det juletræ med. Ja! Det er hårdt! Hvad laver du her, Buller? Nu går vi hjem, Buller. Det er hot. Hej. Farmand. Farlig at se dig igen. Ha? Jeg sætter det her juletræ op. Far, jeg har savnet dig. Jeg tager babyen. Jeg tager kiksene. Nu pynter jeg juletræet. Far, må jeg sætte stjernen op? Ja. Nam. Jeg tager gaverne. Hurtig, kom her. Sid, hvor skal vi pakke gaver op? Det skal vi nu, skat. Ja, det skal vi. Yay! Yeah! Til fællesspillet. Okay. Morgen, guys! Det er vores juletræ. Lad os få det her juletræ ind, Cookie. Au, mit hoved. Hvor er det hyggeligt at pynte et juletræ.